Vi har et street art værksted på Outsideren, hvor vi blandt andet leger med perler som medie. Man har de her perleplader, og så har man perlerne, og det er ligesom det, man har arbejdet med. Men man har uendelige muligheder, fordi man kan lave farvekombinationer, man kan lave skrift, man kan lave motiver, man kan faktisk lave alt. Vi lister os afsted på tog, når vi skal på aktioner. Så er du med? Jeg har leget med ord. Blandt andet har jeg leget med at reclaime ordet weird som en positiv betydning, i stedet for en negativ. Altså taget det tilbage og vendt det til noget positivt. Jeg startede med at få en interesse for street art generelt, og undersøgte de forskellige medier. Der er selvfølgelig graffiti, som alle kender, og så er der paste-ups, som er plakater, og så er der de mere bløde former, som er sådan strik eller perler. Og så fandt jeg ud af, at det her perlemedie, synes jeg var ret fantastisk, fordi det er så enkelt. Og så gav jeg mig i kast med det og fandt ud af, at det var sådan dejligt meditativt beskæftigelse for mig i hvert fald. Jeg kunne godt lide det der med at sidde i min egen lille verden og lave de her små perler, men så synes jeg også, at de skulle komme nogen til glæde og gavn, så derfor begyndte jeg at sætte dem op. Vi kender jo alle sammen perleplader, i hvert fald her i Danmark. Det er et medie, man har leget med i børnehaven og på fritidshjemmet. Men så når man tager det her medie, eller materiale, som alle kender fra de var små, men pludselig sætter en voksen betydning ind og begynder at lege med ord, begynder at skrive ting, som absolut ikke tilhører børnegruppen, så synes jeg bare, der kommer sådan et fedt spil i det, en fed modsætning. Så synes jeg, man får en fed kontrast, og jeg tror også, det er derfor, de bliver set ud i byen, de her perleplader, fordi de stikker ud i forhold til andet street art, der bliver lavet. Det er jo enormt skrøbeligt materiale, sårbart. Det er bare perler, der er smeltet sammen. Så de forsvinder hurtigt i det københavnske bybillede, det må man jo sige. De bliver fjernet, de forsvinder i hvert fald. Jeg håber så bare, at det er fordi folk de tager dem med hjem, fordi de synes, de er så skønne, og de ikke kan lade være. Der har været en lille knurre på tråden mellem en post-up street artist, altså nogen, der laver plakater, som lavede en, hvor der stod fuck, strikker perler. Og der var vi jo nogen, der blev lidt stødt. Men altså i en venskabelig tone, vi er jo alle sammen. Men der er en uskreven regel om, at man sætter ikke over hinandens. Altså man sætter ikke over noget, der er eksisterende. Ja, men jeg har da også nogle steder, som er mine, hvor at jeg ligesom sætter op igen og igen. Blandt andet det sted, vi kommer ned til nu. Det er ligesom mit område. Der har jeg sådan lidt ejerfornemmelse. Der sidder lidt rester. Sidder lidt rester, ja. Der synes jeg jo, sådan en her kunne være fantastisk. Lige præcis. Sådan der. Og så skal vi lige have et billede. Så skal vi over på skuret. Der kommer jeg til at skulle kravle over hegnet. Let og elefant ind over hegnet. Yes. Vi skulle faktisk næsten have haft 4, hva'? Ja, vi mangler den gule. Ja. Sådan der. Så tager vi den vej. Din doggybag. Det sjove, det er jo også, at man er meget begrænset. Man er begrænset i og med, at man har en plade, og der er ligesom nogle dupper, som man kan huske. Og der kan man sætte perlerne, og man kan ikke sætte dem andre steder. Så man er simpelthen bundet af det her gitter at arbejde med. Men inden for det gitter, inden for de faste rammer, er der jo uendelige muligheder i kombinationer af farver og motiver og hvad ved jeg. Så det er ligesom at se forbi det her meget begrænsende felt, man har arbejdet i, og så udforske mulighederne der. Og det synes jeg nogle gange er meget fordrende for kreativiteten, at man ligesom har en ramme med nogle begrænsninger, der er sat for en. Hvad for en skal vi have? Ja, jeg har sådan en lille monster her. Den er god, hva'? Det er skabsmonster. Jamen, nu kommer vi så til psykoterapeutisk klinik. De skal også lige friske lidt op. Og se her. Heroppe.
Sådan der. Spændende, hvor lang tid den får lov til at sidde. Jamen, den skildpadde her på hovedet, fordi den oprindeligt blev lavet af en, som havde en historie om en bæltefiksering, hvor hun følte sig som en skildpadde, der lå på ryggen der, og så lavede hun den her, der så er spændt fast. Den er totalt immobiliseret og kan ikke forsvare sig eller gøre noget som helst. Stakkels skildpadde. Stakkels også. Det sjove er, når jeg laver det her, så er der mange, der spørger, sådan, nå, tager du så ud i mulm og mørke og sætter dem op og sådan noget, og er du ikke bange og sådan noget? Jeg er bare sådan, nej, jeg tager bare ud og sætter dem op. Så kan der sidde 2 kloge ugler her. Blomstermotiv. Det er det tætteste, vi kommer på en valgplakat fra Outsideren. Så, nu går vi så ned og finder en plet på metrohegnet og laver en lille collagevæg. Fordi vi har ret mange psykiatritekster, som jeg synes passer godt til at sidde sammen. Her for eksempel. Den kan man jo godt tage. Vi starter lidt med vores overskrift, ikke? Og så skal vi have nogle af vores kommentarer. Ja, vi skal også have dem deroppe. Sådan der. Også den der hjerte. Og nogle stjerner skal vi også have op. Og sådan der. Så måske nogle stjerner her. Skide godt. Ja. Yes. Og så lige den her. Yes. Så. Sådan. Vi har mange diskussioner i Outsideren om tvang i psykiatrien. Og den her perleplade, det sætter spørgsmålstegn ved, om frivillig tvang i virkeligheden er frivilligt, og om man overhovedet kan bruge et begreb som frivillig tvang. Så er der også noget nyt, der er dukket op. Man prøver at lave bæltefri afdelinger. I vores terminologi, der er det lidt blevet til sådan en lukket light, fordi det er sådan lidt... Det er en lukket afdeling, men den er alligevel ikke helt lukket, men ja, man kan i hvert fald ikke komme ud. Så har vi en herovre, der står Big Pharma, Big Crime, som er en kommentar til hele medicinalindustrien. Og igen, her, lykkepiller er ikke lykken. Den lavede jeg mest, fordi jeg var træt af, at folk de kaldte det lykkepiller. Så vi skal lige sidste sted. Har du hammeren? Ja, og den sidste plade. Yes, den går vi ned til Byhaven og sætter op. Måske har jeg også været så forelsket i det, fordi jeg jo i virkeligheden arbejder med digte primært. Og det der med at arbejde med ord, når man så har sådan det her perleplademedie, så ja, der er en vis begrænsning i, man kan ikke bare lave en, der er 2 meter gange 3, altså. Man er ligesom nødt til at vælge nogle konkrete ord, så man bliver meget, meget præcis i, hvad for nogle ord man ligesom skal skrive og vælge. Det er Byparken, der skal vi hen. Ej, se, så lige en lille Der sidder lige en lille rask, kan du se det der? Så står Water Me. No. Så farvel til det sidste her, så ryger det. Så missionen fuldført. Det er jo faktisk bare minidigte på 4 ord eller sådan noget. Så i virkeligheden så er det måske små digte, vi går og sætter op rundt i byen. Lidt skjult. Så i virkeligheden så får man folk til at læse poesi på sådan en lidt fordækt måde. Det kan jeg meget godt lide.